Hej, jeg hedder Marianne. Jeg er chef for klima, natur og miljø i Svendborg Kommune. Jeg står og mangler en kollega, nemlig en afdelingsleder til natur og miljø. Svendborg Kommune behøves måske ikke nærmere præsentation, men så alligevel vil jeg godt lige sige et par ord. Som I kan se, så står vi her ude på Skansen, som blandt andet er et af vores naturområder. Men Svendborg er inde i en rivende udvikling, hvor vi har gang i rigtig mange ting. Vi har gang i den grønne omstilling i form af vores nye klimahandleplan med en DK 2020. Vi har gang i hele vores naturpleje og udvikling af det i form af, at vores nye udviklingsstrategi, der er natur en styrkeposition. Alle de ting, sammen med rigtig mange gode kollegaer, skal du være med til at udvikle på. Svendborg Kommune ligger midt i landet. Vi er fleksible, og vi står på en fundament af vores fire grundlæggende værdier. Vi arbejder tværfagligt, og det kalder på en rigtig god ledelse, som vi sætter højt i Svendborg Kommune. Vi vil rigtig gerne udvikle på ledelse, og vi vil rigtig gerne have troværdig ledelse. Og mit navn er så Terkel, og jeg er biolog her i Svendborg Kommune. Jeg er også teamkoordinator for Team Natur. Et af de tre teams, der er i afdelingen. Og hvorfor skal du så søge stillingen her hos os? Jamen det skal du, fordi vi er en flok rigtig gode medarbejdere, som er rigtig gode til at arbejde sammen. Vi har et rigtig godt socialt fællesskab, og vi hjælper hinanden. Så derfor, ja, så søg stillingen her hos os i den her smukke natur. Så gå ind og se vores stillingsopslag. Ring til os, hvis der er spørgsmål. Vi glæder os til at høre fra dig. Hej, og mit Terkel. De skulle bare lige vide, hvor sjovt det er.